advokaten. I den katolske kirke arbejder man i forbindelse med helligkøjen med en persontitel, der hedder troens advokat. Når alle er blevet enige om, at den her person helt sikkert skal være helgen, så træder troens advokat til. Ja, i daglig tale der er han kendt som djævelens advokat, og han trækker alle de negative synspunkter frem og alle de kritiske indvendinger. Derfor skal den her person ikke være helgen. Og så genstarter han snakken. Er det nu rigtigt? Er det nu den rigtige beslutning, at den her person skal være helgen? Ofte tror jeg, at vi kristne også tænker, at vi skal forsvare Gud. Men kan Gud ikke tåle at stå over for djævelens advokat? Job kan ikke lade være med at udfordre sine venner, og han siger, tror I virkelig Gud, han har brug for, at I forsvarer ham? Tror I, han har brug for jeres hjælp? I siger, at jeg ikke er retfærdig, men hvad med jer selv? Tror I ikke, at Gud kender jer? Er I det rette forsvar af Gud? Jeg tror ofte, så kommer vi der, hvor vi vil gerne forsvare Gud. Men kan vi reelt forsvare Gud? Og er Gud ikke i stand til at forsvare ham selv? Nogle gange er vi bange for de kritiske spørgsmål. Vi tænker, at Job han er helt ved siden af, og han er helt ved siden af. Men kan Gud ikke bære et kritisk spørgsmål? I Matthæus 21, der har Jesus lige vendt templet på hovedet. Og bagefter begynder mennesker at bringe de syge hen til ham. Og efterhånden som de syge kommer til ham, så bliver de helbredt. Og der begynder sådan en rigtig jubelfest inde i templet. Børnene render rundt og jubler og skriger, priset være Davids søn. Og det her, det støder virkelig fra isærerne. De begynder at tale imod det og siger, hvad i alverden bilder du dig ind, Jesus, at du tillader børnene at sige, at du er Messias? Og Jesus han siger, jeg har ikke brug for, at alle dem, der har autoritet, alle de her teologer og kloge mennesker, at de taler min sag. For mig så glæder jeg mig over, at børnene vil tale min sag. Og ved I ikke, at det også står i Salme 8, det her? David skriver sådan her, ingen i verden kan måles med dig. Universets vidunder viser din storhed. Du har udvalgt børnene til at lovprise din herlighed og lukke munden på dine modstandere. Ofte så vil vi så gerne kæmpe Guds sag, men det er ikke de vise, det er ikke visdommen og alle de smarte ord, der lukker munden på Guds modstander. Det er den enfoldige tro, den tro, der blot har tillid og fortæller om, hvad Gud han gør. Lad os prise Gud i alt, hvad vi gør. Lad os løfte hans navn op og bruge mindre tid på at forsvare ham. Jag har en vän som leder mig i onden. Han frälste mig när allting var förtal. Han la i mitt hjärte hoppet om en god liv. Han känner mig när jag är svag och stark. Når alt er håpløst, og når mørket faller, jeg vil forlate denne verden her. Men han sier du i begge mine hender, jeg har forløst deg, og jeg har deg. Jeg har en bønn, et rop ifra mitt hjerte. Den han du ga, må alltid i meg bo. For du er veien, sannheten og livet. Det er ved tro, du i mitt hjerte.
kirken är när jag stunder till hans komme. Här inten är som glädje kan mig ge. Jag främling är och himlen är min bolig. Mitt hopp det är att dagen snart blir.